Klokken er lidt i lotusstilling. Bartello, Simone, Henrik, Jens, Claudia, Kit. Det er tid til morgengymnastikken, fordi din krop er et tempel. Dagens instruktør, Jens med yoga. Godmorgen. Jeg hedder Jens, og jeg har yoga med til jer i dag. Yoga laver jeg hver dag, og det er rigtig godt til at få kontakt til kroppen. Det styrker, det strækker, og er en god måde at starte dagen på. I må gerne sætte jer ned. Til at starte med, i dag der skal vi lave solhilsner. Og jeg skal nok guide jer stille og roligt igennem tingene. Vi tager det skridtvis. Det er vigtigt, at I tager det roligt og mærker efter, hvad der sker. Og hvis I har en yogamåtte, så find den frem. Hvis I ikke har en yogamåtte, så find et sted, hvor I kan stå fast på gulvet, måske på gulvtæppet. Vi starter med åndedrættet, og til det, sæt jer i skrædderstilling. Sid så afslappet, som I nu kan. Og det er ikke vigtigt, at I sidder helt som jeg gør, men bare prøv at se, om I kan sidde stille og roligt med en ret ryg. Og det kan være en god idé at have en lille pude eller et lille tæppe og lige lægge ind under. Hvil hænderne på knæene eller på lårene. Og hvis det hjælper jer til at holde opmærksomheden på åndedrættet, så bare luk øjnene og bare lyt til, hvad jeg siger. Træk vejret gennem næsen. Stille og roligt. Mærk jeres lunger. Bevægelsen ned i lungerne. Og luften, der bare stille og roligt kommer ind gennem næsen, ned gennem halsen. Ned lungerne udvides. I slapper af. Mærker udåndingen og luften, der kommer op igen og ud gennem næsen. Forsøg bare at mærke jeres åndedræt. Slap af. Overgiv jer til den helt naturlige bevægelse, det er at trække vejret. Og når vi laver yogaen, så åndedrættet hjælper os til at få den oplevelse indad. Og bare være til stede. Og den kontakt med kroppen skal vi bruge, når vi nu senere begynder at lave lidt øvelser, hvor vi strækker og styrker. Og hvis du begynder at kan mærke dit åndedræt, mærker den plads nede i lungerne, måske en indre varme, der kommer, så er du på rette vej. Og lad den følelse, du har med dit åndedræt, få lov til at brede sig ud gennem hele kroppen. Brystkasse, mellemgulv, ryggen, skuldrene, armene, hovedet. Du mærker rygsøjlen. Og hele vejen ned til hofterne, benene. Så du er i vejrtrækningen. Og mærker den kontakt, du får til hele kroppen. Når du er der, så begynder vi at arbejde en lille smule med vejrtrækningen. Vi skal have det her sådan åndedræt, som giver energi. Så på den næste indånding, der tager du lidt mere luft ind. Ja, du lader luften komme ned igennem halsen. Mærker, hvordan lungerne fyldes op. Brystkassen løftes og udvides. Og så giver du plads til, at mellemgulvet kan bevæge sig lidt nedad og ud.
Du slapper af. Udåndingen kommer. Og mellemgulvet bevæger sig ind igen. Luften kommer op igennem halsen, ud gennem næsen. Og brystkassen trækker sig sammen, og du tømmer lungerne for luft. Og en ny indånding starter. Og bare tag lidt ekstra luft ned i lungerne. Og lad udåndingen komme, og det tømmer lungerne igen. Ja, mærk hvordan, at du stadigvæk har den lange, rolige vejrtrækning. Men du begynder at bruge det fulde volumen, du har i lungerne. Mærker, hvordan at brystkassen, mellemgulvet bliver mere aktivt i din vejrtrækning. Og når du finder det her sådan åndedræt fuld af energi, så mærk også, hvordan din rygsøjle begynder at rette sig op. Giver mere plads til et friere åndedræt. Og du mærker rygsøjlen. Du bevæger dig ned gennem rygsøjlen. Helt ned fra enden af rygsøjlen. Efter den sidste hvirvel i halebenet. Og der laver du et lille klem og løfter op. Så stille og roligt med det her sådan lille løft nede fra enden af halebenet. Den varme energi, som vi producerer, den kan du dirigere op og støtte rygsøjlen. Ja, du kan eventuelt lukke øjnene og bare lytte til min vejrtrækning. Indånding fylder lungerne op. Udånding, og du tømmer lungerne igen. De her fulde vejrtrækninger, hvor du fylder lungerne op fra toppen af. Og du tømmer fra bunden af. Jeg skulle gerne give dig en følelse af varme, der kommer dybt indenfra. Og den varme energi, den skal vi bruge, når vi nu skal til at lave solhilsner. Så bare ånd ud, og kom op og stå. Når vi nu begynder at lave solhilsner, så starter vi her med samlede fødder, strakte ben, armene er ned langs siden, og vi bruger det samme åndedræt, som vi lige startede med. Stille og roligt mærk din vejrtrækning. Det fulde åndedræt. Lungerne, der fyldes op. Den lange rygsøjle. Solhilsner. Vi fortsætter med solhilsnerne, når vi kommer tilbage efter pausen. Vi skal have lidt varme. Brug åndedrættet, og denne gang sætter vi bevægelser til åndedrættet. Sammen fødderne. Armene ned langs siden. Find jeres vejrtrækning. Rygsøjlen, der bliver lang. Og på den næste indånding, når du mærker lungerne, der fyldes op, så lad armene komme op. Løft brystkassen. Lang rygsøjle. Samle hænderne og kig op. Og så ånder vi ud. Holder den lange ryg. Bukker fremad og ned og rør gulvet, hvis du kan. Ånd ind igen. Kig fremad. Buk lidt i knæene. Sæt hænderne på gulvet. Træd tilbage. Og du skal finde lidt ud af, hvor langt tilbage du kan gå. Måske kan du komme langt tilbage og få det lange stræk i ryggen. Og her tager vi 5 åndedræt. Ja, så fuld indånding. Fyld lungerne op.
Og så kommer udåndingen, og du mærker luften komme op igennem halsen, ud gennem næsen. Det giver den der indre varme kontakt til kroppen. Ja, og nu ud igen. 2. Indånding, fyld lungerne op. Og langsomt får du strukket, hælene begynder at nærme sig gulvet. 3. 4. Og ind igen. Og nu ud. 5. På indåndingen kom frem til hænderne igen. Samlede fødder, strakte ben og kig op. Vi ånder ud og bukker helt ned, hvis du kan. Og ind og kom op. Mærk rygsøjlen op med brystkassen. Samle hænderne, kig på tommelfingrene. Og på udåndingen er vi tilbage, hvor vi startede. Den tager vi igen. Stille og roligt. Brug åndedrættet. Indånding. Løft. Stræk. Samle hænderne. Udånding. Hold den lange ryg. Og kom så langt ned, som du nu kan, uden at overgøre det. Bare mærk strækket. Indånding. Ja, måske mærker du også stræk bag på lårene og kigger op. Bukker lidt i knæene. Sætter hænderne på gulvet. Træder tilbage. Find ud af, hvor meget afstanden skal være her. Træk vejret. Træk vejret. Ja, åndedrættet giver dig varme. Åndedrættet giver dig kontakt indad til. Udånding. 1. Mærk rygsøjlen. Og kunsten her er, at for enden af rygsøjlen, for enden af halebenet, der laver du et lille klem og et lille løft. Det hjælper dig til at få den lange ryg og få vægten bagud. Træk vejret. 2. 3. Ja, hvis det bliver for meget, sæt dig ned på knæene. Tag et par vejrtrækninger. Og så kommer du bare op igen, når du er klar. Ånder ud. Og så på næste indånding kommer vi frem til hænderne igen. Samlede fødder, strakte ben, kigger op. Udånding og ned. Indånding. Kom op igen. Op med brystkassen. Samle hænderne. Kig på tommelfingrene. Udånding. Og vi er tilbage, hvor vi startede. Ja, hvis det her er udfordring nok for dig, så tager du den igen. Ellers så kan vi også begynde at tage armene med. Så igen indånding. Fyld lungerne op. Løft. Udånding. Og buk ned. Rør gulvet med hænderne, hvis du kan. Igen indånding. Lang ryg og kig op. Buk i knæene. Sæt hænderne på gulvet. Træd tilbage. Hold albuerne ind til siden. Og kom ned med brystet. Måske ned og ligge på gulvet. Prøv at komme ned. Kom ned på gulvet. Ned. Yes. Godt. Så løft lidt op. Brug jeres fødder. Skub fremad. Måske har I bare brug for at hvile på lårene. Hvis I er stærke nok, så løfter I op. Udånding. Op med rumpen. Rul over. Og så er vi i samme stræk som før. Hundestrækket kalder vi det i yoga. Træk vejret. 5 åndedræt igen. Og husk, at du kan altid sætte dig ned på knæene, hvis det er for meget. Ja, udånding. 3. 4. Og løft. Løft ned for enden af halebenet. Udånding. 5. Indånding. Frem til hænderne. Samlede fødder, strakte ben. Kig frem. Udånding, og vi bukker ned. Vær lidt blød i knæene. Kom op på indåndingen. Op med brystkassen. Samle hænderne. Tilbage, hvor vi startede. Godt. Vi fortsætter. Skal vi have benene med. Igen, vi starter her. Udgangspositionen. Og på den første indånding, lad hofterne køre bagud, knæene bukker fremad, og armene kommer op. Og så på udåndingen strækker vi og bukker ned. Indånding igen, vi kigger frem. Og på udåndingen træd langt tilbage, ligesom i den første vi lavede.
så skal I kigge lidt på fødderne her. Vip venstre hæl ind efter, og på indåndingen flyt højre fod frem mellem hænderne. Det bagerste ben er strakt, og langsomt bukker I frem i højre knæ, og armene kommer op. Og vi skal ned igen på udåndingen. Hænderne på gulvet. Træd tilbage. Hundestræk. Så vip venstre hæl op, drej højre hæl ind, og på indåndingen flytter I venstre fod frem mellem hænderne. Og så er det højre ben strakt. Armene kommer op. Vi kigger på tommelfingrene. Udånding. Og tilbage i det lange stræk igen. Vi tager 5 vejrtrækninger. Og vi er tilbage efter en lille pause. Vi tager en solhilsen mere, og så skal vi til at bruge alt den varme til at lave yogastillinger med. Ja, vi tager den samme, som vi lige har lavet, men vi sætter også armen på. Ja, så kom sammen benene. Find jeres åndedræt igen. Ja, og den første indånding. Hofterne bagud, lad knæene glide frem, armene kommer op. Vi samler hænderne og kigger på tommelfingrene. Strækker benene og bukker ned på udånding. Indånding og den lange ryg, og vi kigger fremad. Så sæt hænderne på gulvet, træd tilbage, og denne gang skal vi også ned med armene. Ned med brystet. Ja, hvis du er stærk nok, så skubber du frem, ellers hvil på lårene. Hvis du er stærk nok, kom op. Udånding, op, og vi ruller over. Så skal vi have det lille trick med fødderne. Op med hælen, ind med venstre hæl, og på indåndingen frem med højre ben. Langsomt kom ned i hofterne, frem i knæet, og armene kommer op. Ned igen på udåndingen. Træd tilbage, hold albuerne ind til siden og ned med brystet. Skub frem og løft op på indåndingen. Udånding op, og vi ruller over fødderne igen. Så kommer venstre side. Højre hæl ind. Indånding frem med venstre ben. Og kom op. Ned igen på udåndingen. Ja, hele tiden koordinere vejrtrækningen med din bevægelse. Stille og roligt. Ja, brug fødderne, stærke ben. Og løft. Udånding op. Rul over. Har vi det lange stræk igen. 5 åndedræt. Ja, godt. Jeg kan høre jeres vejrtrækning. Dybe vejrtrækninger, fugle vejrtrækninger. Og mærk rygsøjlen og løft ned fra halebenet. 3. 4. Og fuld udånding. 5. Og på indåndingen kommer I frem til hænderne. Samlede fødder, strakte ben, og I kigger frem. Udåndingen, og vi bukker ned. Måske sætter I hænderne på gulvet. Lad hofterne køre bag, udånd ind, lad knæene glide frem. Armene kommer op, vi kigger på tommelfingrene. Og så er vi tilbage, hvor vi startede. Ja, så det starter vi med. Skal vi lave lidt yogastillinger. Den første. Samlede fødder. Armene ned langs siden her. Og på en indånding. Hoftebreddes afstand mellem fødderne. På udåndingen. Buk ned. Tag fat om store tær med pege og langfinger. Og så kommer der en indånding her. Hvor vi forsøger at igen lave den lange ryg. Kig fremad. Og på udåndingen så bukker vi ned. Træk vejret stille og roligt. Mærk rygsøjlen og ned og løfte helt ned fra halebenet. Og nu ud. 3. 4. Og udånding 5. Og ind igen og kigge op. Og ud. Og så tager vi den næste. Denne gang forsøg at lægge hænderne helt ind under fødderne. Ja, måske kan I bare lægge
fingerspidser under tåspidser, men hvis I kan, så lægger I hænderne helt ind under fodsålerne. Igen en lille forberedelse, indånding og kigger frem og ned på udåndingen, og vi tager 5 nye vejrtrækninger. Ja, fulde vejrtrækninger, have den der kontakt indad til varmen. Mærk rygsøjlen ned og løfte helt ned fra halebenet. Og lad mig høre jeres åndedræt. Udånding 4. Udånding 5. Ånd ind. Kig frem. Ånd ud her. Sætter vi hænderne op på hofterne. Tryk lidt med fingrene foran, så I får lidt støtte ned for underlivet. Kom op. Vi samler fødderne og er tilbage igen i vores udgangsposition. Vi tager lidt flere stillinger. Den næste. På indåndingen hopper vi til højre. Cirka 1 meters afstand mellem fødderne. Lad armene komme op. Lang rygsøjle. Og så drejer vi rundt på hælene. Hælene forbliver på linje. Den højre store tå peger lige fremad. Hælen er i gulvet på den bagerste fod. Og så løfter I jer frem på udåndingen. Løft jer fremad, gå ned. Måske bukker I lige en anelse i højre knæ, så I kan få fat om storetåen. På indåndingen strækker vi. Åbner. Vi kigger op på venstre hånd. Og vi tager 5 åndedræt igen. 2. 3. 4. Udånding 5. Kom op på indåndingen. Parallelle fødder. Tager vi venstre side. Drej rundt på hælene. Venstre store tå peger lige fremad. Og på udåndingen løft frem igen. Gå ned. Buk en lille smule i venstre knæ, så I kan nå store tåen. Og så stille og roligt her arbejder I på at løfte, strække, åbne. Kig op på højre hånd. Træk vejret. 3. 4. Udånding 5. Løft op på indåndingen. Og parallelle fødder. Godt. Vi tager en lidt mere avanceret udgave. Drej tilbage til højre side. Denne gang drejer I hofterne med rundt. Kommer op med brystkassen. Vi drejer rundt og tager venstre arm frem. Og så på udåndingen løft jer fremad. Gå ned. Måske igen buk lidt i højre knæ. Rør gulvet med fingerspidser, eller hvis I kan med håndfladen. Igen, vi strækker. Vi kigger op på højre hånd nu og træk vejret. 3. 4. Udånding 5. Godt. Indånding. Kom op. Drej rundt til venstre side. Rundt med hofterne. Kom op med brystkassen. Twist frem med højre arm. Udånding. Løft jer fremad. Gå ned og rør gulvet med fingerspidser eller håndflade. Vi strækker og kigger op på venstre hånd. Mærk gulvet. 2. 3. 4. Og ud. Og 5. Og ind og kom op. Samle fødderne. Nyd varmen, der kommer indenfra. Og så tager vi en lille pause. Og vi slutter altid yogaen af med at lade åndedrættet falde lidt til ro igen, så vi bevarer den gode energi, som vi har bygget op. Læg dig om på ryggen. Og bare slap af. Nyd den fornemmelse af at give slip. Og mærk, hvordan kroppen den bare synker ned på gulvet. Og lad langsomt bare mærke, hvordan åndedrættet synker ned. Slap af, slap af, slap af. Mærk, hvordan der bliver plads nede i mellemgulvet. Og bare følg med åndedrættet ned.
Du kan mærke varmen fra yogaen. Du kan mærke, at din krop er varm. Slap af, slap af, slap af. Og den følelse af afspændthed mærker du helt nede fra tæerne af. Mærker, hvordan der kommer en bølge af varme, plads, afspændthed op gennem fødderne, videre op gennem ankler, op igennem benene, lårene, helt op til hofterne. Du mærker fingerspidserne, giver slip, slapper af, og lad den følelse af varme, rummelighed strømme op igennem fingrene, hænderne, armene, helt op til skuldrene. Bagsiden af kroppen. Du mærker ballerne spænder af. Skulderbladene. Rygsøjlen. Mærk hver enkelt hvirvel op gennem rygsøjlen. Bare den der følelse af plads, varme, rummelighed. Og lad den komme hele vejen op gennem rygsøjlen. Op gennem nakken, baghovedet, toppen af hovedet, panden, øjnene, næsen, overlæb, underlæb, hagen, halsen, brystet, mellemgulv, maven, navlen, underlivet. Slap af. Bare ligg helt stille. Slap af. Slap af. Mærk kroppen fra top til tå. Vær helt afslappet. Nyd følelsen. Og stille og roligt ruller du om på den ene side. Kommer op og sidde. Og nyder følelsen af yoga. Følelsen af at være til stede, varm, afspændt. Så er du klar til en fantastisk dag. Tak for i dag. Og kan du så have en rigtig god dag.